til min video. Der har begge børn lige været ude i badebassinet. Jeg havde proppet lidt varm vand i, sådan så at det var lige til at gå i. Men Marco, han var lige lidt uheldig, så han lige faldt og slog sig. Ikke? Fordi du er en lille vildbas. Er du en vildbasse? Nej. Men nu har jeg lovet ham, at vi laver... Hvad skal vi have nu? Dem her? Pølse. Er det pølsehorn? Ja. Ja. Så nu laver jeg lige sådan nogle til dem. Det smager lækkert, ikke også? Og der har vi ham den store. Det er hans kanal jo, men vi låner den lige til at fortælle, at I lige har været i badebassin, ikke også? Og... Prøv at se her, hvad vi skal til at være i gang med lige at varme ind i ovnen. Ser det ikke lækkert ud? Jo. Nu er de lækre pølsehorn færdige, så... og vi har en lille krudtugle her, der ikke kunne vente. Så venter vi lige på Oscar. Han lige får noget tøj på. Og så har jeg husket at tage en juice med til dem, sådan så... at vi lige får lidt drikke i den her varme. Så kom ham den store, han fik lige noget tøj på her. Var det dejligt at være ude og bade lidt? Ja. Ja. Så nu hygger vi bare lidt i sofaen til lidt Disney Junior. Så nu skal vi bare lige have lidt juice og lidt pølsehorn. Tak fordi jeg lige så med. Husk at like og subscribe Oscars kanal. Kan I sige farvel? Farvel! Hej, vinke! Vink til mor!